Hej og velkommen til. Jeg har lige nogle nyheder fra Klar til Gym. Vi har fået rummet op at køre, og der er et forum, der er et klasserum, hvor der er nogle videoer, hvor man kan diskutere tingene nedenunder, og så er der en kalender, hvor vi holder Zoom-møderne, så vi kan se her, forummet her, det er sådan et, hvor man kan poste opslag, så skriver man en titel, og så skriver man noget, og så kan man vedhæfte ting, og så vælger man, hvilken kategori det skal være i, og så kan man søge på de kategorier her. Så er der kalenderen. Det er der, hvor man kan se, hvad der sker de kommende dage i forhold til live sessions på Zoom sammen med mig. Så I kan se her, i går der var der kl. 14 en om bogstavregning. Så trykker man på Zoom-linket, når klokken er ved at være 14, og så kører det. Det kan man også se herinde, der står der, hvad den næste event er. Der er ikke nogen events nu, fordi jeg lige vil lave videoer. Så har vi også selve klasserummet, hvor så kan man se brøker for eksempel, så er der videoer. Velkommen til video 2 om brøker. Nu er jeg skiftet over på min nye bærbare, så jeg håber lyden er lidt bedre. Så det var det her, vi snakkede om sidst med de forskellige tegn. Og så er der også en diskussionstråd ned under hver video, hvor man kan stille spørgsmål til mig eller diskutere tingene, og så kan vi følge op på det når vi mødes på Zoom til spørgetimerne. Yes, det var det. Så jeg skriver et link i posten her, så kig ind, hvis du har brug for noget matematikhjælp, inden du starter på gymnasiet. Hej hej.